Yeah!
Thank you.
Thank you.
Laura ind i midten. Og Laura, du spiller den her. Spiller den her. Laura ind i midten. Laura super bred. Hvis Andrea kommer i problemer, så kommer du bagom. Okay.
Stine. Graver i omkringsværen. Plads skifter højre. Plads skifter højre. Det er bredt.
gør det. Det er helt godt. Herovre, højre. Kom så, Henrik!
Thank you.
Natasha lige ud, vend ind til Laura, og spiller vi derfra. Yes! Arbejde derovre på den første, Natasha.